Vi er til Belgium Open, hvor jeg i går vandt guld. Jeg havde 5 hårde kampe, blandt andet en, hvor jeg vandt i sudden death i kvartfinalen. Finalen kæmpede sig mod en tysk landsholdskæmper, som blandt andet også var med til junior VM og OL-kvalen i Mexico. Jeg vandt så finalen 5-4. Det var en rigtig tæt kamp, men jeg må sige, at jeg trak til det længste strå. Det var en rigtig dygtig kæmper, og jeg tager det selvfølgelig også som en skulderklap, at jeg formår at vinde her. Og især fordi, at jeg synes, jeg skuffede lidt til VM, så jeg fik bevist her, at jeg virkelig godt kunne gøre det, jeg selv forventede i hvert fald.